Men vi skal til mere dansk triumf, der foregik i aftes. Lars Olsen er nemlig landstræner for Færøerne, og det lille ørige med blot 50.000 indbyggere leverede en gigantisk sensation, der holdet udslog de tidligere europamestre fra Grækenland. En gang imellem sker der noget helt særligt. Det var stort i går, det var det. Det var rigtig stort, og det er dejligt at se, at spillerne var så glade, som de egentlig var. I aftes lykkedes det Færøerne, nummer 187 i verden, at slå Grækenland, der rangerer som nummer 18. Efter flere store chancer til Lars Olsens underdogs, scorede Edmundsson kampens eneste mål i anden halvleg. Færøerne kom under pres i kampens afslutning, men med forrygende fight og en lille smule held, holdt føringen. Det er jo en sensation, hvis man sammenligner indbyggertal og spillere, hold, facilitet, alt, så burde det kunne lade sig gøre. Færøernes første udebanesejr i 13 år resulterede i en fyreseddel til Grækenlands træner, mens Lars Olsen dagen derpå rangerer 1-0-sejren over triumfen i 92. Det er jo vanvittigt det her. Der er jo forskel på, om man er spiller for Danmark, eller man er træner for Færøerne, men ellers vil jeg sige, at den største overraskelse er, vi vinder i går. Ja. Og med masser af glæde, ikke mere sport, men vi er tilbage i morgen, og det er første gang allerede.